denne video skal du høre om billedsprog. Vi arbejder først og fremmest med 4 typer af billedsprog: sammenligninger, metaforer, besjælinger og personifikationer. Billedsprog bruges for at give sproget liv og forstærke meningen med det sagte ved at skabe billeder hos modtageren. Ved sammenligning knyttes 2 ting, personer eller begreber sammen ved hjælp af et sammenligningsled. Det kan være som, ligesom eller som om. Her er nogle eksempler. Morten var frisk som en havørn. Kjolen var hvid som sne. En metafor er alle de udtryk, der skal forstås i overført betydning. Sagt på en anden måde, så skal en metafor ikke forstås bogstaveligt, for så er det noget værre vrøvl. Metaforen skal oversættes. Eksempelvis, der er flaskehalsproblemer på motorvejen. Besjæling er en variant af metaforen og er, når man giver konkrete ting menneskelige følelser, egenskaber eller tanker. Det hedder således besjæling, fordi man giver en død ting sjæl, altså liv. Konkrete ting betyder noget, der er håndgribeligt, noget der kan sanses, ses, føles, høres, smages og lugtes. Det kan fx være et træ, en blyant eller himlen. Her er et eksempel. Blomsterne nejer i vinden. Havet brøler. Personifikation er også en variant af metaforen. Ved personifikation giver man et abstrakt begreb levende følelser, egenskaber eller tanker. Abstrakte begreber er ting, man ikke kan tage og føle på. Det kan fx være kærlighed eller tro. Her er nogle eksempler. Lykken smilte til hende. Pligten kalder. Vi arbejder altså med 4 typer af billedsprog. Vi har sammenligninger, metaforer, besjælinger og personifikationer. Og husk, at billedsprog det bruges for at give sproget liv og forstærke meningen med det sagte ved at skabe billeder hos modtageren.